Et navn, som flere og flere fodboldfans rundt omkring i verden er begyndt at blive mere og mere kendt med, det er uruguayanske Manuel Ugarte. Den unge midtbanespiller har her i sommer taget et modigt skridt i karrieren ved at skifte Paris Saint-Germain ud med Manchester United. Det vækker både begejstring og debat blandt United-fansene derude, men hvem er den her 23-årige midtbanespiller, og hvad kan han tilføre en af verdens største klubber? Det dykker vi ned i nu. Født og opvokset i den uruguayanske hovedstad Montevideo blev Ugarte lynhurtigt anerkendt for sin fysiske styrke, taktiske intelligens og kompromisløse stil på banen. Han har tidligere imponeret både i Portugal med Sporting, hvor han har udviklet sig til en meget alsidig midtbanespiller, der både kan dominere defensivt og bidrage til opspillet. Han har i sin tid i den portugisiske liga vist sig som en enormt dygtig boldvinder og altid villig til at tage nødvendige og unødvendige risici for at bryde modstanderens angreb. Ugarte er en meget teknisk midtbanespiller og spiller oftest også en nøglerolle som defensiv midtbanespiller eller sekser, som skal balancere holdet. Han fungerer som et skjold foran forsvaret og søger oftest den tidlige opsnapning af bolden fra modstanderne. Men det er ikke kun evnen til at erobre bolden, der gør, at han skiller sig ud. Hans præcision i afleveringerne og evnen til at læse spillet gør ham til en dygtig playmaker, der kan sætte tempo i kampene, og med en sjælden kombination af fysisk stærke og taktisk forståelse, så kan Ugarte altså hurtigt omstille sig fra defensivt til offensivt spil. Og det gør ham til en konstant trussel både med og uden bold. Ugarte er også blevet anerkendt for at være en enormt stabil spiller. Han er meget sjældent skadet og har et enormt højt bundniveau. På den anden side så er det meget sjældent, at han spiller alle sæsonens kampe. Han er en risikotager, og han sidder nogle gange ude med karantæner. Og det kommer sig jo af, at han er sydamerikaner med et kæmpestort S. Han er aggressiv, og han taber nogle gange hovedet. Han brokker sig til dommeren, og han kan gå ned i nogle helt vilde hævnaktioner for at få ryddet listen i den sorte bog. Spørg mig, så har United de sidste mange år haft problemer med at finde en stabil midtbanespiller, og derfor er der nu mange, der stiller spørgsmålet, er Ugarte den rette mand til opgaven, eller er hans aggressive spillestil en risiko? Er han gal, en vild risikotager, eller genial, en taktisk mester? Det er spørgsmålet, der lige nu hænger over Old Trafford. Og med ikke andet, så står Manuel Ugarte altså nu over for sit livs største udfordring. Han skal bevise sig på verdens største scene.